Så er det blevet onsdag den 20. september, og øh, det er med stor glæde, at jeg kan sidde her i øh Brøndby -lyds kontor og sige, at halvrummet er tilbage, og dermed også øh, velkommen tilbage til dig, Kasper øh, Pedersbæk. Tak skal du have, nu øh, i et, ja, hvad skal vi kalde det, et gammelt format, øh, men som altså, har vi karrieret lidt, øh, eller rettere sagt, hvor vinduesviskerne har vi karrieret lidt for det her sommeren jo. Ja, vi plejer over at gøre det sådan, at når, når der er transvinduet åbent, så bliver det her format halvrummet transformeret til vinduesfiskeren, og når, vinduet, når vinduet så lukker igen, så er øh, vi tilbage med, øh med halvrummet. Så øh, det er derfor, at vi øh, sidder her i dag nu, og vi skal lige have sådan et par afrundende bemærkninger på det transfervindue, som jo er lukket, og så skal vi se nærmere på øh, Brøndbys øh, sæsonstart, hvor øh, det startede skidt, men jo øh, er ved at komme på, øh, på ret kurs. Vi har nogle øh, partner, som gør det muligt for os, at vi kan lave de her øh, programmer, Kasper og jeg, og det er Formatbiograf i Ballerup. Det var også i formatbiograf, vi holdt vores deadline-day-show, og det gør vi jo et altid. Øhm, så øhm, tag i formatbiograf, når du skal ud og, øhm, og se en film i Biffen. Nu er det blevet rigtig biografværd, kan jeg godt hilse at sige. Kasper, hvad er det næste, du skal ud og se? Jeg ved det ikke, men øh, det er helt sikkert, at det skal ændre os. Fordi i øh, går, der var jeg ude at spille Old kamp for Brøndby, og jeg kan love dig for, at det var storm og øh, at vind blev, hvad som det sustet. Ja, nu siger jeg Det var så nabobanen til Farm men det var, det var koldt og blæsende og vådt, men Brøndby tog selvfølgelig en 7 sejr, så, så var turen gået i biografen næste gang, så jeg får varmen igen. Jeg kan jo sige så meget, at det er jo helt genialt. Min mor skal passe Valdemar på søndag, når der er derby, og det kunne de lige kombinere med at tage ind til forpremieren og se den nye Paw Patrol-film. Så er det altså ikke så, skidt for en dreng på tre år at skulle blive passet. Og win-win for mor, at hun får lov til at se fodbold og slipper for Paw Patrol. Yes, anden partner på det her program, det er Energihuset Danmark. Det er dem, der har øh, sørget for, at øh, vi har de her rammer, og vi kan sidde og optage i. Jeg kan sidde her hver dag og, øh, og knokle for at lave fedt øh, Brøndby-indhold. Så dem kommer jeg også til at høre mere til hen over, øh, hen over efteråret. Men Kasper, lad os dykke ned i det. Øh, som sagt, så skal vi jo lige starte med, øh, med en opsamling på, øh, på transfervinduet. Æh, selvom det føles lang tid siden, øh, at det er lukket. Æh, hvad, hvad er sådan din overordnede evaluering af, hvordan det hele øh, spillede af? Jamen øh, lidt, på, lidt på afstand. Øh, skal jeg trække et, et endegyldigt faset? Øh, så, øh, så synes jeg, det er godt, eller godkendt. Øh, ikke optimalt, men godkendt. Øh, havde du spurgt mig midt i det, så har det måske været lidt mere blandet, øh, men jeg synes, overvejende set har jeg været, går jeg på plus-siden, øh, og det er der flere forskellige årsager til, det er ikke, der er ikke kun én til det. Alright, hvordan vurderer du sådan styrken af, den her øh, Bombi trup Altså, jeg synes, det, jeg synes, det, er en god, en god trup lige nu. Der, der er nogle rigtig, gode, øh, nogle rigtig gode spillere inden lige nu. Der er selvfølgelig også, det er klart, der er nogle huller, øh, eller rettere sagt, nogle potentielle huller og der er nogle faldgrupper inde stadigvæk, og det er ikke, igen som jeg sagde, det er ikke, det er ikke der, hvor jeg siger, nu er vi der, det her, det er den optimale trup, men det, det kunne, altså, det, det så værre ud, hvis, hvis vi siger, okay, hvor stod vi for et år siden, hvor stod vi for et halvt år siden, hvor står vi nu, jamen det er ikke sådan, at jeg siger, at vi står et værre sted, end før øh, de forskellige transfervinduer øh, startede, så, så det, det, er sådan nogenlunde min, min holdning til det lige nu her. Ja, øh, og hvis vi så skal, skal se sådan lidt nærmere på de spillere, der er kommet ind, øh, så tror jeg godt, at jeg kender svaret på det her spørgsmål, men hvem har imponeret dig mest? Mm. Jamen altså, det er, det er der jo, det er jo en, hvad skal vi sige, no-brainer, øh, og det er jo Jakob Rasmussen, øh, fordi han bare øh, har leveret, og det har han gjort for dag og sådan er det bare været. Altså, der, der der du er ikke set et spørgsmål ved det. Manden har ikke haft en dårlig halvleg, han har ikke haft en dårlig kamp, han har ikke haft altså, nærmest en dårlig kvarter. Øh, der har været du, sekvenser, hvor han at ja, modstanderen er forsøgt øh, taget ud af kampen, men det har jo så bare flyttet, brønd, flyttet brøndby spiller over i en modsat side, og det er jo sådan set ikke, det går du trods alt ikke laste Jakob Rasmussen for, øh, så, så det er ubetinget Jakob Rasmussen. Ja, øh, nu er det jo kun, øh, kun så Sean Kleiber og Patrick Pence af de nye indkøb, som, som også har startet inden. Hvad, hvad er sådan din tidlige vurdering af de to? Jamen altså, Kleiber, klart, øh, kort øh, en pari, der er at udtale sig om ham på, men min, min fornemmelse i det, altså også i det, jeg havde set med ham op til, altså før brøndby øh, og det han leverede mod AGF øh, i søndags, øh, det er jo, at det er en opgradering, og det er en, en bedre spiller, der kommer ind, og jeg synes, det er, øh, og, øh, hvis jeg på øh, en, en i hvert fald tidlig basis lige nu, og så kan man altid falde, falde i med begge ben bagefter, men der må man trods alt rose Jesper Sørensen for at tage en siger, hård beslutning, men at bænke sin anfører, Kevin Mensah og starte Kleiber i Aarhus. Og det fortæller også et eller andet sted om, at det er en spiller, som jeg synes, vi med rette kan have nogle forventninger til. Og også synes jeg på baggrund af det, der blev vist i Aarhus, har en forventning om, at han spiller, og det gør han fra nu af. Øh, ja, og Patrick Pentz er, er jo ikke blevet udfordret så meget, kan man sige, udover i Vejle, hvor han jo blev en helt stor held. Altså, jeg, jeg, synes, på nuværende tidspunkt, så er det en, en altså nu siger jeg en plug and play, øh, hvad hedder det, en lån. Han kommer ind, leverer det, der skal til, har en enkelt tjusket aflevering, tror jeg, mod, øh, var det ikke mod Aarhus? Jo, øh, hvor han får spillet det op, men, men det var lige så meget også, måske noget lidt strukturelt i opbygningen af spillet, og hvor det ikke. Så, så, jeg synes, han, han leverer det, han skal, øh, og som selv siger, han er ikke blevet, altså, kan han ikke komme vildt meget vælt nu og andet, selvfølgelig der er et straffespark i Vejle, men jeg synes, altså det tilfreds, og så må man sige, til næste år, på en eller anden gang i løbet af foråret, må man evaluere og sige, men altså er det noget, der er værd at tage med, fordi på længere sigt, jeg synes, han har været fint, men, men det er sådan, hvor man siger, fin, leverer han varen, fint til næste år, så kan man se på det, og så kan man se, om det er, hvorvidt det er ham, eller om det er, at man skal gå efter noget andet, noget yngre eller noget, men altså jeg synes, det er fint, jeg synes, det, er det der, jeg har været begejstret for, det er, har været som, jeg har også sad og for at i, i uh, øh, på sommeren, det var, at han, han, har en god fod i, øh, i, opbygningen, og man kan virkelig se, at han, altså, han, er iskold på at lægge afleveringen, og han lægger nogle gode bolde ud på, på siderne, som punkterer presset, i, øh, når modstanderen forsøger at lægge tryk på. Øh, så det synes jeg har været fint. Ja, jeg synes faktisk, det har været altså, som en, en kæmpe opgradering. I, for Mads var god med fødderne, men, men den måde, Pent spiller med fødderne på, altså, det er jo tit, han kan spille på sin første berøring også. Det er jo helt ja. som en, en midtbanespiller. Altså Mads, han lærte at spille med fødderne, altså hvis man skal være lidt grov, altså, og i øvrigt uden på nogen måde at forklare at hans, hans kompetencer i øvrigt, men han lærte at spille med, øh, på fødderne, øh, fordi det ligesom var en del af udviklingen. Pens, han kommer med det ligesom fra start af, at Pens har nogle andre udfordringer, øh, eller potentielle udfordringer, det er jo så, hvad det er, det, det må man jo se, hvordan han håndterer hen over et halvt år, øh, altså, og det er jo især spillet i, i, feltet, og der må man simpelthen, der er jo ikke andet for, end at se Hvordan står det her til om et halvt år? Hvor godt har han performet? Altså er det noget, man siger, der er noget bund i, og vi kan leve med risikoen, whatever, så må man tage, tage den derfra. Men en lovende start af de nye, som vi har set uh, indtil videre, så har vi også fået set en lille bitte smule til Yui Suzuki. Uh, vi har ikke fået set noget til uh, Emanuel Jeboa endnu, uh, heller ikke til Mateusz Kowalczyk. Uh, er, er det spiller, du vurderer, er sådan altså, langt fra startopstillingen, eller tænker du, at, at deres tid må komme her i løbet af, af efteråret? Altså, som det er lige nu, øh, i den situation, lige nu, så er det klar så er det langt til startafstillingen, fordi Brøndby er så, er så, godt skruet sammen, som de er. Øh, og af forskellige årsager, vil jeg sige. Suzuki øh, har jo været inde og fået nogle små indhop, og jeg synes, og, altså, jeg synes man, man, kan sagtens se, hvad det er, der, der er hans øh, styrker, man kan også altså, se, hvad det er, han skal arbejde med, øh, men jeg synes klart, at han har sin berettigelse, jeg synes, han har sin brædelse, brædelse til minutterne allerede nu, Øh, står aldrig stille, øh, god presspiller, teknisk øh, dygtig, og måske, altså, og det er så spørgsmålet, det var, øh, hvad hedder det, øh, at han har nogle situationer, hvor han i virkeligheden skal spille bolden, eller på en eller anden måde tage en beslutning, men, men jeg synes, det har set, set fint ud, øh, fornuftig start, uden at det har været overvældende, øh, Kowalsik, jamen, han har været på bænken flere gange, og øh, jeg kunne egentlig godt Ja, det og oh, meget kommer selvfølgelig også an på en daglig træning, men hvis man ser på den sammensætning, som holdet har lige nu, og i forhold til de roller og hvad der er af spillertyper, så kunne næsten lige før, eh, altså hvis Kovalsik viser niveauet, kunne jeg godt forestille sig, at han kom i spil til flere minutter, hvis det var, eh, hvor er eh, sådan en som, som Jeboa, det er det, jeg synes, at jeg har set indtil videre, altså der må jeg bare sige, at, at det er det, som han øh, har vist, før han kom til Brøndby, det han, han ligesom har, den intro, det har været meget blandet altså hakker to i en i Horsens, øh, hvor jeg, jeg, kender en, der var se kampen, som siger, at altså, han var helt væk i første halvleg, så altså, har han to i anden. Øh, til en kamp i mandags mod, i Future Cup mod Nordsjælland, hvor han virkede som et fremmedlæge. som, som altså for mig vil der, må jeg nok sige, at det overrasker mig, jeg tror, at han er lidt længere fra at være absolut en end de andre. Ja, Monique, det er Oscar Svartov, som, øh, som er første reserve til øh, til de to angriber i front, hvis en af dem skulle ryge med en eller en skade. Det vil jeg i hvert fald, tro, jeg, at jeg er enig i dine vurderinger i, Boge. Han, øh, han er ikke så tæt på lige nu, som, øh, som de andre er. Øh, men hvis jeg må øh, udfordre en lille bit på, på Kovalecik, øh, så, så har, kan det så ikke undre dig lidt, at øh, hvis det er den rolle her, han er hentet ind til, altså at sidde på bænken? Øh, Hvorfor beholdt man så ikke bare Kappis? Jo, og det er også derfor, at jeg har der en forventning om, at når man går ud og henter ham nu, og laver de øh, rokeringer af truppen, som der trods alt er, også i forhold til som, som, som nu siger du selv, Kappis uh, er ude, han er i, uh, i Molde, uh, og, og hvis du ser typemæssigt, uh, også den måde, Jasper Sørensen valgte, og Walter, det kan vi altid vende tilbage til, men helt gennem, sådan lige kort, hvis du dykker ned den her, og skruer holdet sammen på, så er det jo en, en Mathias Greve, han skal ind, og, og typemæssigt, øh, nu siger jeg, konkurrerer med. Øh, det er jo ikke Daniel Vass, øh, hverken Greve eller Kovalti for den sags skyld, skænder og, og slår holdet eller tager minutter fra eller aflast eller noget. Vass, har, ha, altså han har sin rolle, og den er, den er klart defineret. Det er ikke, det er ikke den rolle, som Kovalti og Greve skal tage. Så, så jo, jeg kunne også godt håbe igen, så er det svært at sige, hvad viser han til daglig? Men har han niveauet, så vil jeg mig i mig og jeg vil sige, jeg, og jeg vil også blive negativt overrasket, hvis man har købt en, som ikke er tættere på spilletid, end, altså en, en end han har været selv. Så lad os øh, kigge lidt på Brøndbys øh, øh, start på sæsonen. Ja, vi er, jo, hvad, er, vi, er vi otte kampe inde nu, ikke? Og øh, det startede jo øh, lidt shaky, men er blevet bedre og bedre. Kan du ikke prøve at tage os igennem, sådan, hvad, hvad det er, du har set, øh, og, og, hvad Brøndby har, øh, har, har lykkedes med, øh, og har, eller har ændret undervejs? Hvad, hvad har, hvad har ligesom været udslagsgivende? Jamen, altså det, det er helt store udslagsgivende ting, det var jo, øh, igen, uden, uden, jeg er ikke fan af, at, det her, det skal, at man skal, ligesom skal hakke ned på en spiller og sige, at det er nogen skyld, men den rokering, man laver øh, i uh, trænerteamet, hvor man hiver øh, Radosvich ud og, og ligesom offrer den her, da Brøndby spillede 3-5-2 i starten af sæsonen, udgangspunktet er jo den her på papiret 3-5-2, men der, da, da spillede den her dybe sekserrolle, rolle Jamen, så havde du tre stopper, som var tilbage, og du havde også Rado, som rigtig gerne ville ligge helt nede for en øh, egen kæde og, og patruljere, og det var en spiller, som... Det var ikke ham, du så træde frem i banen og modtage bolden inde i mellemrummet, eller øh, vende med bolden inde og lave de her afleveringer, de her, hvor han øh, på både måske første eller anden berøring lavede de her bolde, som nu Daniel til sammenligning lavede øh, til op til Assisten, eller assist til Assisten øh, til, til til det her mål til 3-0 mod AGF. Og der var forskellen lidt, at Brøndby ender med at stå med lidt rigeligt mange folk tilbage foran, øh, hvad skal vi sige, modstanderen i opspillet. Øh, de får ikke nok frem, og det betyder så omvendt, at Wallis bliver tvunget til at trække længere ned af banen, fordi så skal der være nogen, der ligesom faciliterer den her overgang fra, når bagkæden gerne vil have den længere frem på banen, og så ender Wallis nede dybere på banen, og så ender der med at være Tom hvor han så øh, allerbedst og lige pludselig så ender Brøndby med at spille meget enstrenget, fordi man så har ligesom den der lange bold til direkte bold til, til enten til Ohi, til, der skal på en eller anden måde connecte med Kvidsgården eller Kvidsgården i bagrummet. Og der er det helt klart den ændring, som, som man laver, øh, hvor man hiver også ud på bænken. Øh, man får sat Vaz ind i den her midtbanerolle. Altså Vaz han spiller jo, vi skal huske på, det er jo ikke længere end hvad, altså det falder jo tror jeg en ting en, sammen med øh, den første kamp Vas han blev flyttet væk fra vingbakken og kom op på midtbanen at Brøndby får mere gang i det her spil, øh, det korte spil op gennem midten. Øh, sammenhold med øh, Frederik Alves der også kommer ind efter øh, han starter på siden i starten af sæsonen hvor Lauesen er i midten. Og de to Alves og Vas øh, eller Vaz, hvad hedder det, inde på centralt i banen har virkelig været gamechangeren som gør at Brøndby øh, har spillet en meget kortere op. Så vil også, at det, at det er også fra den samme kamp, hvor Væs bliver rykket ind på midten. Det er også den første kamp, Jacob Rasmussen starter inde. Øh, ja, og så. og det, det, det bringer bare nogle andre muligheder, fordi Brønby, når nu ved jeg så godt, at han var skadet senest i Aarhus, men det viser sig så ikke at have så stor konsekvens fordi på grund af det røde kort. Men at Hegheim og Jacob Rasmussen har haft hver sin side i bagkæden har gjort, at du har to spillere, som er gode til at drive bolden frem af banen, eller til at aflevere bolden frem af banen. Og en spiller som Heckheim bliver jo øh, det forkerte til udstillet mindre, fordi det lyder som altså det, det, det er på den måde kritik, eller han gør det dårligt, men han, hans force kommer og træder mere frem, fordi han er god til at flytte bold frem i banen, også med lidt risiko engang imellem. Men kvæg at der så er de her to stopper ved siden af ham, jamen, så er der stadigvæk to mand bag ham, øh, i tilfælde af at han får lavet en fejlpasning, eller på en eller anden måde forbragt den hen i noget, noget pres, og der synes jeg virkelig også, at Hekheim han har, han har vist sin øh, altså stor respekt for den måde, han er kommet tilbage fra en lejeophold, og faktisk altså faktisk lige nu har spillet sig ind i startopstillingen hvis ikke det var for en skade, nu seneste han sad ude, hvor han slet ikke var i truppen ikke? Øhm, og hvis vi ser på en generelle ændring, øh, så havde det op at vende på, på tre point her for, det var i jeg, før kampen mod AGF hvor at det sjove er jo, at Brøndby på papir spiller 3-5-2, men i praksis er det alt andet end 3-5-2, fordi når de angriber, jamen så ser du jo øh, de tre i bagkæden, hvor en af dem skiftesvis øh, kan skubbe med frem. Du ser vas, der ligger alene, helt alene inde som sekser og dirigerer alt opspillet. Og så i stedet for hvor Greve har været den der øh, i spillet mod bolden, har været den der sekser ved siden af Vas, jamen så skubber hver, hvad det, hvad, det, hvad det Greve frem. I øh, det højre halvrum Og Nebrajbalis i det venstre Og så har du øh, vinkbakkerne der går yderst Og så har du angriberne midt for Og så har du lige pludselig to fremme i banen Hvor Vaz han får ansvar, ansvaret Det er jo det som er tilbage til min point med Radosevic Jamen da du havde Radosevic Jamen prøv at have Alt respekt til hvad den mand han kan Sindssygt dygtig spiller Men han havde bare ikke trivet i den rolle Altså du kan heller ikke bede øh, Du kan be heller ikke en tømmer om at øh, lave øh, VVS installation på et badeværelse Og der må bare sige der er Vaz bare, han er bare VVS'eren, der øh, for rørene til at, øh, at fedte ind i hinanden, altså det må jeg bare sige. Til, til gengæld ser det så ud som om, at Raducevic faktisk har fundet sig ret godt tilpas i den der hybridrolle mellem 8 og 6 er. Æ, i hvert fald i de, de kampe, hvor han er blevet skiftet ind, Æ, synes jeg han har set øh, virkelig god ud, og nu, nu må vi jo nok forvente, at han skal starte inde på den position på søndag mod FC København. Ja, altså jeg vil sige, mod AGF, der kommer det ham også til gode, øh, uden det i øvrigt skal til noget fra blandt andet en flot, øh, flot til Ohis mål, men det kommer ham til gode, at AGF på grund af de mand i undertal øh, lægger deres pres øh, længere nede, at han har mere ro på bolden, og han har ikke nogen spillere, hvad skal vi sige, omkring sig i ryggen, han har spillet, han har modstanderen foran så det hjælper selvfølgelig noget, men når det så er sagt, så ja, det, det er, det er, øh, han har overrasket positivt, Øh, i, i den her bredold men hvis vi skal se på en, en en forstærkning til Brøndby, hvor man kan opgradere dem, så er det på den position, det er en marker til vas og et eller andet sted så øh, som vi siger er, er det skyldes det, at man simpelthen ikke kunne finde en en, en på markedet eller, eller, eller i hvert fald kan gå en alternativ vej Men så er det her, den her sammensætning nu det er en måde at ligesom omgå og sige, okay er det virkelig den sexer, som vi død pigen skal jagte fordi de koster kassen, eller er det i virkeligheden en øh, nu siger optimeret greve, øh, altså en virkelig topklasse spiller på den position, som vi skal gå efter. Det er måske det, man, man i virkeligheden skal overveje i stedet for, øh, hvis mm. også især hvis markedet for sex så bare er umuligt. Ja, øh, Kasper, vi, øh, vi, ligger nummer to. Øh, på, på, søndag kan vi ligge nummer et, men vi kan jo også godt lide det her program og kigge lidt sådan på noget af det underliggende data, altså hvor meget er, hvor meget er rent stolpe ind, og hvor meget er det rent faktisk et brøndbyhold, som bare har fået noget bund i, og som, som, ligger der, hvor de fortjener, hvis, man kan tale om det sådan i forhold til i hvert fald de underliggende parametre, og det som jeg mener, du plejer at kalde sådan det der med at give sig selv en sandsynlighed for at vinde fodboldkampene. Ja, øh, jeg vil sige, indledningsvis er der, altså i bund og grund, sådan så er det øh, et hold, så er det ikke, så er det ikke der, hvor man fuldstændig det er på månen, at Brøndby... Øh, det er ikke sådan Esbjerg. Nej, og det er heller ikke sådan, altså jeg vil så sige, at, at det så svarer, at det så rækker til en, I øh, en, en i skal stå en anden plads, det er jo ligesom også, og det er jo også nogle andre resultater, der selvfølgelig øh, passer ind i, i det, men som ligesom, ser på selve Brøndbys output af det, og ser på, hvad skal vi sige, som, som, ja, som selv siger, som jeg gerne ønsker at kalde det, potentialet, så ja, der er en, en lille bit smule i starten af, af, sæsonen, hvor man, man lige får hævet nogle point ind øh, på noget, der måske, hvor man siger, okay, der er, det er måske en kamp som Silkeborg blandt andet, det kan vi godt være enige om. Det var ikke der, hvor man siger, at det var, det var tre øh, point, der var hakket granit. Øh, Nordsjælland kampen influ også en del, men, men, siden der er det faktisk et Brøndbyhold, som har været, har været sødt stigende. Øh, det vil sige, at man sådan set giver sig selv Uh, muligheden for at, at, tage de point, eller i hvert fald score de mål, og gøre den forskel. Uh, I selvfølgelig ved jeg godt, det er, det er otte kampe, det er begrænset, hvad vi har endnu, men hvis du ser på kurven over expected goals, uh, jamen, så er det så er den stødt stigende, og det er et hold, som, og det synes jeg også, at man kan se på spillet på banen i de sidste to kampe, hvor man siger, okay, det, der har sgu været noget bund i det, de har præsteret, det, det, det er ikke bare, Altså teoretiske, statistiske muligheder, men, men hvis du ser på kvaliteten af det, der er blevet leveret, synes jeg også, at det er der, hvor man siger, okay, det, det, det er to kampe, som, som man ikke kan være så meget i tvivl om, skal give Brøndby sejre. Og så blev vi jo også nødt til at tale lidt om defensiven, øh, fordi lige nu er det Superligens bedste øh, defensiv øh, med, med syv mål lukket ind i de her otte kampe, hvor jeg så vidt jeg husker to af dem direkte på frispark og et enkelt på en standard et hjørnespark, så vidt jeg husker det vil sige altså fire mål i, i åbent spil lukket ind det er vel også sådan svært at, at gøre meget bedre øh, i forhold til til hvad man kan forvente ja, og det underbygger sådan set øh, hvis man skal tage øh, igen de underliggende øh, performance data og kigge på jamen, øh, de første par kampe øh, og det er jo sjovt nok hen til omkring Nord nordsjælland kampen der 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 der, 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 har definitivt lidt, øh, den, den bøvler lidt, øh, for at sige det ud. og et eller andet sted, så man kan falder det sammen med øh, en anden, som vi lige roste før, Jeg øh, Jakob Rasmussen, der kommer ind, øh, og, og i øvrigt også credit til Patrick Pence øh, i, den her, øh, i den her foranledning. Øhm, men så kan man se derfra, der går det sådan støt ned igen, og Brøndby sådan trænder, til, at de faktisk øh, for øjeblikket spiller til kampe, hvor modstanderen, hvad skal vi sige, har ja, de her muligheder, hvor man siger, at hvis mulighederne der er til, så ligger det mellem 0 og 1 mål imod. Altså, det vil sige, at modstanderen kan maksimalt, som Brøndby har præsteret på det seneste, ligesom kunne forvente at lave maks et mål. Og så er du klar, så det er det nemt at vinde en fodboldkamp, så kan man kun lave et eller to maks. Så, så det er Brøndby's defensiv, der har helt ubetinget været den allerstørste game changer. Og det er også der, hvor man siger, at det er der kvaliteten, det er der bunden ligger det her hold. Offensiven har man stadigvæk været begunstiget af kvalitet, lad os sige det sådan, øh, men også en, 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 række scoringer, hvor man skal sige, okay, det kan ikke være ved, men, men stadigvæk, øh, hvor man vinder kampene, fordi man ikke behøves at producere så meget mere. Øh, så ja, jeg synes, det, det, har, været, det har været rus og stor, eller, det har været godt at stå ros til altså Jacob en kæmpe, kæmpe, kæmpe øh, rollen i det her. Så ser du sådan et nu, hvor brækkerne er faldet på plads, og så det handler om at bygge på derfra, Ja, yeah, altså det, jeg synes... Undtagen altså, den der midtbanespiller, du stadigvæk snakket lidt om. Ja, yeah, altså og jeg synes et eller andet sted, så, så, altså, så, så det er det et godt hold, der er der lige nu. Men så er det jo et spørgsmål om at opgradere. Jeg synes, vi har fået en... en, en, et, en I øvrigt, hvad der ikke har været... Synes, altså hvis du har set kampene ind til... Hvis man tager kampen ind til nu her i denne sæson. Der har været utrolig stor variation og utrolig stor... Øh, jeg ved ikke, om man skal kalde det for, for afprøvninger af forskellige, forskellige strukturer at sætte op, og hvordan vi skal sætte spillet op, og hvordan hvem skal have ansvaret, og hvem skal, sætte, hvem skal have bolden, og hvornår. Men det er som om, at det har klikket med den der ændring, der kom i et par kampe inden den sæson. Havde du spurgt mig efter de første to-tre kampe her, så savnede jeg stadigvæk en rød tråd. Men det, som jeg synes, der har været i de sidste fem kampe, det har været en rød tråd. Og, der, og det er igen, det er bare for at sige, det, det er det, man får med kontinuitet, og det er det, man får med selvfølgelig også med kvalitet, du skal også have gode spillere til det, men det er det, man får, når man, når man ligesom finder noget, hvor man siger, at den her plan, den holder vi os til, jeg tror også for spillerne nu, er det uden at være, hvad hedder det, mindreader, men jeg, jeg kan sagtens forestille mig, at for spillerne, er det også en rar følelse, det er, når man siger, vi ved, hvad vi skal, der er en klar plan, vi gør det her, det kan godt være, at modstandere ved, at vi gør det her, men, men udfordringen er for dem, at Brøndby er bare så meget bedre til det, og, og, de har altså afklaret med det, så, så altså, du kan ikke komme, du kan ikke gøre noget ved, når hvad slår de afleveringer i dybden. Du kan ikke gøre noget ved det, når en øh, kvistgård røver øh, løber sig fri, eller løber fri, eller øh, ohe løber i dybden, whatever. Altså, det, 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 er en helt klar ændring, øh, og det er det, jeg synes, der virkelig har været, Positivt at se Og nej det er ikke sådan at træerne vokser ind i himlen Og nu er det guld og grønne skove Og øh, om øh, hvad bliver det fire, Nogle 24-25 runder Så kan vi stå og snakke guld og sølv Og øh, alt muligt europakampe Men lige nu lige her nu, Der går det den rigtige vej Og vi ser jo den udvikling som vi allerede, alle sammen har, har gerne ville se Siden Jesper Sørensen kom til Nu begynder man også at kunne se nogle af de ting som øh, Vi så lige i starten af Jespers periode som, øh, som træner et boldbesiddende hold, der spiller den ud af fase 1, som kan sætte de her angreb sammen vi begynder at se nogle af de der trekanter igen, som jeg synes, vi, vi talte meget om i, mm -hmm. i, starten, hvor vi kan accelerere spillet lige pludselig, særligt Vas Vallis. Mm -hmm. så, så nu, nu, går det bare i den rigtige retning, og oh, nej, så lad os lade være med at tale endgame om den ene eller den anden, eller den tredje medalje, eller whatever. er men bare glæder os over, at det, at det går i den rigtige retning. Og at vi på søndag øh, skal spille mod øh, rivalerne hjemme på Brøndby Stadion. Og det bliver spændende. Det er nummer et mod nummer 2. Øh, Kasper, det du har set og mit kendskab til, til FCK, hvad, hvad skal Brøndby så øh, lykkes med, øh, hvis vi skal vinde det der vi på søndag? Hold i bolden. Øh, altså helt bund og rundt. hold i bolden. Øh det, var, altid, det var sådan en klassik at sige, at modstanderne kan ikke score, hvis ikke de har bolden. Og jo, jo mere Brøndby har bolden, jo mindre kan FCK nå at sætte sammen. Og hvis man ser på det brøndbehold der, altså der har lykkes, har det jo også været et som har holdt i bolden. Det er jo ikke et brøndbehold hvor du får styrkerne frem hos spillerne, hvis, hvis de bliver bedt om at stille sig ned og forsvare. Det er jo ikke et brøndbehold, som det er jo ikke sådan, at det er... Selvfølgelig, det er jo ikke sådan, at de kan får noget at løbe, for der er ikke far i det, men det er jo ikke et brøndby som med jobbe og Ure og Hedlund på banen, var en omstillingstrussel, for snart sagt, bros på den ene side, ikke og mense på den anden side, altså, der er hurtigt spillere over lover. Så, så Brøndby skal gøre det, som sjovt nok, de har været gode til. Altså, man skal være til nu, og man kan også godt risikere, at det ikke, det ikke bliver det mest... Chance, øh, åbne kamp, øh, Brøndby skal være tålmodig, og, og i den grad være opmærksom på, at øh, ikke at blive vendt på. Øh, og det er jo igen, nu, det er jo svært at vide, hvad FCK kommer med, øh, der er en Champions League-kamp for dem i, øh, i aften. Og øh, hvad, hvordan er altså skader, hvordan er øh, altså, hvad, hvad går man ind til, hvem spiller de med? Men det er jo klart, at en spiller som faldt der starter an, så skal du have øje for ham, fordi han kan vende i en telefonboks. Øh, de skal ikke have lov til at flytte spillet fra side til side, øh, jamen, så har de en masse teknisk stærke øh, spillere, som udfordrer. Øh, det har de i overflod. Jamen, men der er mange, der er rigeligt med trusler, så Brøndby skal også være opmærksom. Det er også derfor, jeg tror, at det på, den, på den front kan det egentlig være en... Øh, det er jo forkert at sige, det er godt, at man siger, at skrive blev skadet. Det, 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 det er der aldrig, men på en eller anden måde kan det være fint at få Radossi til spil i hvert fald, for det kan være med til at dæmme op for noget af det, som FCK trods alt øh, er gode til. Det er jeg må væk øh, vil jeg sige Danmarks styrelse troede, de at sat sammen derinde. Øh, så, så ja, den skal der også være stor aspekt for. Og så bliver det vel øh, den store styrkeprøve af Marko Divkovic på Venstre-Vindbank, <laughs> men også øh, sådan <laughs> en, altså at vi kan se Sean Kleiber, okay, øh, hvor, hvor, mm -hmm. hvor god er han egentlig rent defensivt? Så han så fin ud offensivt mod AGF, men det var jo ikke ja. meget, bortset fra et par giftlingsudfordringer i, i anden halvleg, han, han var udsat for i, i Aarhus. Så det bliver vel en styrkeprøve også af de to mere offensiv wingback, som vi er ved at få spillet ind. Ja, det er klart. Æ, og generelt bare en, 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 test af, også en test af, af Bas, øh, som, som i forhold til spillet mod bolden, altså Bas han er ubestridt øh, bedst med, med bolden i fødderne, øh, og på et boldbesiddende hold. Så det er da klart, det, det, det er, da også, det, det, er også en test af, hvordan, hvordan, øh, hvor meget kan Brøndby undgå, øh, Altså at få ham ud og i, i de situationer, hvor han, hvor han skal jagte efter bolden, det, det er jo ikke der, hvor vi, vi skal se ham bruge hans kræfter. Øhm, og så er det også, jeg synes også, det bliver interessant at se faktisk. Nu ved jeg godt, at du, du selv snakker defensivt øh, for vingbakkerne, men jeg synes også, det bliver interessant at se, hvad, hvad, kan, de, hvad kan de også producere offensivt mod nogle, altså i den grad stærke spillere? Det er øh, jo en top klasse ung spiller i, i Hjælert, den ene, på den ene side, og de har en norsk og måske Christian Sørensen afhængig af, hvordan de roterer. Så, så ja, det bliver også spændende at se, hvad, hvad Brøndbyen kan, kan gå kan skabe den anden vej, og hvad kan vinkbakkerne egentlig producere mod nogen, som er nogle rigtig dygtige modstandere. Men jeg forventer ikke, at du vil lave andre ændringer i start hvis du var Jesper Sørensen, en andet end Radosevic selvfølgelig ind i stedet for Mathias Greve. Så vil du smide Hekheim ind, hvis han er klar i stedet for at tjæmpe? jeg synes ikke, han har spillet sig af, Hækheim. Og det er ikke, igen, det er ikke for at være efter at tjempe. Han leverede sådan, altså igen, det var selvfølgelig, det var, det definitivt blev ikke meget udfordret mod AGF, eftersom de jo var i overtal. Men, men, jeg synes, en mente, hvordan Hækheim har spillet, så har Hækheim spillet sig på og ikke af. Så jeg vil have, jeg vil have med, hvis han var, fuldt hvis han var fuld fysisk... Altså klar, så, var, så var det det. Og så var det kun ret også for Greve, hvis Greve ikke blev klar. Hvad er det, det her FCK-hold er så dygtige til? Altså, hvad, hvad er det, vi skal, vi, vi, skal forvente af dem, og hvad er Jamen, dygtige til at dem op for? Det sjove er jo, at FCK har sådan set været lidt svingende i forhold til, hvad de egentlig har skabt og tilladt imod i starten af sæsonen, men har jo bare været begunst, altså, man bare, øh, men er jo af, at de har enormt stor kvalitet. Altså, de har nogle spillere, som kan, lave, som kan nogle ting, øh, også på egen hånd, hvor man siger, okay, det, så kan det godt være, at FCK har haft mange, de har reddet på nogle forskellige heste her i starten, og har øh, og haft europæisk fodbold, og har europæisk fodbold nu her. Øh, men, men de har jo også omvendt nogle spillere, som i en periode, hvor, det, hvor de sådan set er, nu siger jeg nede i bølgedagen, det lyder som om de har spillet dårligt, det har de ikke engang. Men hvor de bare ikke har været lige så dominerende, som man har set dem før, jamen så har de haft nogle individualister. Øh, og det, det er det egentlig, det pussy er, at det er ikke er fordi, de har været trumlet igennem men alligevel har de været, været gode, fordi de har så gode spillere. Øh, så, så det er... Det, det... skal helst ikke være mod Brøndby, at de kommer tilbage og leverer en over, hvad hedder det, overvisende dominerende præstation, vil jeg sige, øh, rent øh, kollektivt. Ja, men øh, jeg gør i hvert fald mit, Kasper, jeg den her hat på på øh, stadion øh, søndag. Den har, øh, den har været med til at bryde en forbandelse i år, har <laughs> ja. underlagt, og den har et pointsnit på 2,5 eller sådan noget efter. en til hjælpen. Ja, jeg, begyndte, jeg tror snart, jeg skal sny en snor i den, fordi hvis det her fortsætter, så vil det jo blive sådan noget, en vi vil forsøge at stjæle, for ligesom at få fjernet det fra os. Så du den, er, æh, men... Der er mand med, en, en gul mand med en gule hat, og så er der en anden med en gule hat. Men Kasper, tusind tak, fordi du var med her og gjorde os lidt klogere på, øh, på Trendsforeningen, på holdets udvikling i den her sæson og på Darby på øh, på søndag. Det var en fornøjelse. Så ja, tak. Og øh, som sagt, så er halvrummet nu tilbage. Æh, og for alvor, skulle jeg lige så sige, Æh, med det sagt, så, så optager vi fremover halvrummet hver onsdag. Øh, og få, øh, få lagt det ud til jer også i løbet af, af onsdagen. Øh, medmindre vi optager meget sent om aftenen, så kan det være den første, ligger der torsdag morgen. Øh, men nu er vi altså tilbage med halvrummet, så hvis I, øh, hvis I har nogle emner, I godt kunne tænke jer, at vi tog op, eller et eller andet Kasper skal analysere på, så bare øh, hiv fat i Kasper eller mig på de sociale medier, og øh, så, øh, så kan vi kigge på det løbende. Tak til vores partner Formatbiograf og Energihuset Danmark. De har gjort det muligt for os at fortsætte det her format i den her sæson, så det er vi selvfølgelig ufattelig glade for. Tak til jer, som har set med på YouTube, og til jer, som har lyttet med der, hvor I hører jeres podcast. Vi er tilbage med halvrummet i næste uge. Tjus! Adios!